Goddag og velkommen til den her video. Jeg tager min onkel med i dag, så det bliver en med min onkel. Hvad skal vi lave? Vi skal kigge på min rigtig fine nye taske. Den er rigtig fin, og den er jeg rigtig glad for. Og hvad hedder det? Du kan have alt i den, faktisk. Jeg kan se en lighter dernede. Jeg kan se en der er også en fiskekutter og en blåhval. Halløj! Og hvad hedder det? Au! Og en krabbe var der også. Jausa. Nå, nej, det var ikke det, vi skulle. Nej. Nå, okay. Nå, nej, ja, nu ved jeg det. Vi skal se på min nye fine taske. Det har du lige sagt. Nej, det her, den anden en. Jeg er ikke så vild med tasker. Lidt måske. Hvad hedder det? Og der er sådan her. Det er, når jeg skal operere. Jeg er jo læge i fritiden. Så kan man sige, skal jeg vise dig, hvordan det virker? Nej. Det tager kun 2 minutter. Okay. Man gør sådan her. Og så gør man sådan her. Nej, vent lidt. Det skal nok være der. Så kan jeg høre og se samtidig. Og så stikker jeg den her ind i næsen på dig. Nej. Jo, jeg stikker den ind i næsen, og så kan jeg se. Nu kan jeg ikke se noget. Jeg kan kun høre din næse. Den siger. Nå, nej, okay. Yes. Ja, vi skal videre i teksten jo. Molde? Nej, ellers tak. Dem har vi masser af. Nå, det var heller ikke det, vi skulle. Nu ved jeg, hvad vi skulle. Vi skulle selvfølgelig. Der kom boremaskiner! Nej, det er meget tydeligt. Den her boremaskine, det er en rigtig fed en af slagsen, at man kan